Hvad er det for et hus, der er på bunden? Er det mamba-tid? En herlig mamba-tid? Ja. Der er noget for sig. Hvor er det smukt? Mansion. Nu ruller vi ned. Dræber vi alle ned i mansion. Så sidder vi bag på layback på altanen og hygger. Er I klar? Vi hopper. 3, 2, 1. Black Mamba out. Ja. Åh, smør. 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 Ej, eksotisk. Jeg sætter det med smør. Jeg kan få lige så fat loot som sidst, så vil det være luksus. Starter dårligt ud, der er ikke noget her. Starter ud med... Hvad er der en bil? Nej, oh, bil. Bil. Jeg har ikke godt nok våben til at engage ham nu. Jeg har kun en pistol. Jeg er en Thompson. Han kører sgu væk? Han kører væk. Nej, det gør han ikke. Han kommer igen. Det er helt sikkert. Ja, han stoppede. Jeg kunne høre, han stoppede. Er der våben derinde, Lokke? Nej, ikke. Jeg har ikke fundet rigtig noget endnu. Ej, det skummer sgu lidt i forhold til, hvad det var, jeg lutede før i hvert fald. Oh, skummer det? Ja, det gør det. Skummer også lidt. Det skummer mest. Jeg har en kar. Jeg tror ikke, jeg har altid fornemmelse, at jeg kan høre ham herovre. Maybe he fucked up. Var det hele? Har vi lutet det hele? Ja. Der er to huse uden for compounden også. Ja, hvad tror jeg, ham idioten tog ind? Oh! Så? Han er heroppe, jeg kan høre bilen. Det er ikke flyet, vel? Nej, det er bilen. Jeg kunne høre en bil, der startede. Okay. Det er lille svin. Jeg kan godt høre et eller andet, der kører. Nej, det er helt hold, mand. Det er et hold. Okay. Bare bliv der. Nej, jeg kurler lige ned ad bjerget, så I kan få mig. Ja. Jeg ramte den ene. Kan I pinde? Jeg bliver dræbt, hvis I ikke pinder mig ned nu. Ja. Sibbert. Ja, han kommer over med dig, Lok. Han kommer over med dig. Jeg kommer, Gix. Nej, kan du... Oh. Bare hold dem hen. Giv dem godt et eller andet, Lok. Det er godt, det der, Lok. Okay, du kæmper bare. Jeg bailer lige lidt her. Jeg ligger mig ned. Jeg kan ikke se, hvor det svin, han er henne af. Ej, fuck, hvor er I sindssygt gode, mand. Fuck, mand. Jeg fælder lige der. Han er herom. Åh. Hold da. Jeg sad og kiggede på, men jeg troede, det var dejligt. Det var instant, var det ikke det? Var det ikke instant? Jo, det var det. Jeg troede, så er der ikke fire? Nej, jeg tror kun, det var tre. Ja. Tre? Ja, er der kun drop to? Nej, du har fået et kill også. Jeg fik også et kill, ja. Ej, jeg vidste, jeg skulle have været på jagt, mand. Jeg hørte dem være hop, mand. Så løb jeg bare på det ene. Jeg har kraftet med dumme, mand. Undskyld, venner. Vi vandt. Hvad har jeg våben på her? Ja, nu har jeg en M16, så det er super lækkert. Jeg har en kar, en AKM. Jeg har endda et 4x scope til karen. Jeg har også et 4x scope til min M16. Ja. Okay, jeg har ingen skid mere. Åh, nej, fuck, det var ikke der ligger her. Noget her i døren. Der har jeg også lavet nogle skud liggende, nogle 556, dem bruger jeg. Det var nice, det vil jeg gerne have. Åh, var det fildt, de redde mig der, dreng, mand. Jeg var helt ude at skide, jo. Ja, du var helt nede. Du var et millisekund fra, at du blødte ud der. Jeg fatter ikke, at ham, som var heroppe, jeg fatter ikke, at han ikke sikrede sin højre side. Fordi det var lige præcis der, jeg kom fra. Men det var jeg er uden bil, Gex. Lad os bare gøre det så stealthy, som vi overhovedet kan. Jeg kørte faktisk bare ind i garage. Det er synd, hvis det bliver våd sådan en dag. God stil. God stil. Bare søde, altså. Det er meget sjovt en Benny, det her. Det er dumme sviner. Okay. Det gik sgu da rimelig nøjeren. Cut, vi klipper ud. Hvorfor er der så stille, mand? Jeg kan høre skud. Eller jeg hører bil. Jeg kan se bil. 300. Den kører over ved de andre huse der. Der kører også en... Der er to biler. De dytter. Lad være med at skyde, før de kommer for tæt på. Ja. Jeg kan ikke se dem herfra. Nokker du en? Ja, nok en. Nice. Tag hjulene. Ja, ikke se hjulene. Ikke her. Ja. Ja, der røg de. Vi er ikke inde for cirklen forresten. Skyd bilen i smadret. Jeg ramte ham en gang der. Jeg ramte ham. Nej, det er dig der. Ja. Han er sgu stadig i live. Jeg ramte ham igen i røven, mand. Han har eddermame ikke meget liv, mand. Det har han sagt dernede væk. Vi forstår ikke, hvor deres venner blev af. Det ved jeg ikke. De er herovre. Ja. Han ligger stadig rodet rundt deromme bag den bil der. Ja, det er fordi, han håber på, at deres venner, han kommer og redder dem. Sæt, kan du se den over?
Kan du få en vinkel bare mod bilen? Ja, ikke, så skal jeg løbe ned fra huset af. Jeg har også et lortested her. Jeg kan ikke se en skid her. Jeg løber ud og flanker ham i bilen. Ja, ja, fanger det. Jeg tror du ikke bare, det var ham, der kom den første? Der nakker dem. Yes. Men spørgsmålet er, hvad vi skal gøre, for vi skal sådan set engage dem derovre. Ja, men de er kun to nu. Vi har nakket to af dem. Det er to tilbage. Ja, hvordan fanden kommer vi derovre? Ah, da, nu er han helt død. Og kæft, han skulle have mange skud, mand. Jeg skulle skyde om tre. Hvad gør vi? Løber vi over til Gexer så langs vandet? Jeg tror, det skal vi gøre. Vi bliver så løb. Åh, de ved godt, vi skal op til dem, mand. Fuck. Ja, vi skal helt ud til vandet, og så løber vi den vej ind. Ej, Shield kommer sammen til at gøre nas. Du vil nødt til at løbe direkte ind. Vi bliver nødt til at komme ind, og så... Åh ja, det er det ikke også. Løb direkte ind, for så har vi bygningerne, som kopper. Jeg ved ikke, hvor de løber. De har et lille hus før. Det er de grå her. Der. Ja, det er præcis det. Lad os bare engage dem. Vi bliver nødt til at engage dem. Der er simpelthen ikke andet for. Ja, indenfor med den, du. Granat. Det er op på det store hus. Fuck, man, vi skal mod højre. Der er en bil lige her. Der er en bil, der kører op mod bjerget 285. Ja, vi har dem her inde i huset, vi skal koncentrere sammen med. Ej, den kører videre, den er ligeglad. Ja. Nej. Nej, de stoppede. Stoppede bag sten. Hvor stoppede de hen? Bag sten deroppe. Koordinater. Altså, vi skal 210. Videre. Ja, det skal de også, dem her. Spørgsmålet er, vi skal løbe op på bakken derovre, og så tage den derovre fra. Jamen, det er jo en forkerte vej at løbe mod bakken. Vi løber den her vej. Kom nu. Vi løber bare hen ind mod kirken. De skal ud af det hus der. Ja. Og så skal de op til os, og hvis vi ligger herop og har godt koppet over dem, så er de fucked. De skal ud af det hus der lige midt. Ej. Ja, bilen er stoppet her. Bilen er der, det er de svin der, så de er nok herinde i det hus her. Det var så ikke... Jeg ramte så ikke skidt. Ej, fuck. Dem vi engagerer før. Den blå zone, den er nede ved dem nu. Hov, de er herovre venstre side. Han ligger herinde. Han død. Jeg har tårnet. Jeg kommer ind i tårnet. Ham nu, Lange! Hvad skyder du på dem nede fra byen af? Han er 300 bag træ. Okay, nu er jeg det. Jeg sniper hans. Au, for helvede. Pas på, de ved, jeg er derinde. Jeg er ikke inde i bygningen, jeg sidder bagved, men jeg fik lige et skud i røvhul. Og jeg kan høre et eller andet. Ej, vi er pinned down, vi er sandwiched as fuck. Det er ikke skide godt, det her. Det er ikke drømmescenarie 1, det her. Det er det sgu ikke. Ej, det er slagtezone, det her. Hvorfor er en, der skyder på mig? Ja, pas på, fordi han er herovre. Han er 330 deroppe et eller andet sted. Det er svin. Han har gildesug på det røvhul. Han har gildesug på... Ja, han er bag den sten. Stenen 285. Ej, han er fandme god. Han rammer lige plet. Han har fået et airdrop. Han har garanteret de der sindssyge sniper der. Jeg ramte ham lidt der. Han one-shotter, mand. Han one-shotter det, yes. Jeg ramte ham lidt. Kræftet, men yes. Men jeg har jo kun en AR, så jeg skader ikke så meget på nafterne. Jeg har ramt ham i gang også. Han er nede, du. Han døde der, ja. Han døde. Han blev skudt over fra sydvest af. Ja, bag sådan 3. 255 cirka. Barn. Han løber der, ja. Ja, bare lad ham ikke. Ikke nakke ham. Bare skyde hans venner. Ja, hans venner er der. Ja. Det er ikke hans venner, de nakker ham. Jeg er ikke meget ven. Vi har en okay position, vi skal bare nakke løs herfra. Jeg har lige fået ham pinnet, der er nogen der skyder efter os med sniper fra en anden vinkel af. Ja, vi sidder bag stenen. Jamen lad os bare blive her, fordi vi har ryggen, har vi fri. Ja, lige præcis. Det er et fucking dejligt sted, det her. Videre, ja. Ah, han fik mig der. Han har et godt våben, han har. Det gør fandme nas. Hvor er han henne i dag? Der. Bag stenen. Han bag stenen. Men hans våben gør ondt, og vi skal forbi ham. Det er noget rigtig møg. Nej, vi skal ej. Vi skal venstre. Spørgsmålet er, om vi skal lade ham ligge. Er der nogen, der har en booster? Jeg ramte ham en gang. Har du en booster, Septar? Ja. Hvad er det nu, man dropper? Bare træk ned til siden. Ja. Jeg har 4. Kan du ikke have nogen tilbage, eller hvad? Jeg har 2 painkillers, det er okay. 3 painkillers. Åh, jeg fik dem begge 2 i hovedet, mand. Jeg har nok ham navn. Den ene er nok et navn. Den anden er stadig løb. Jeg tror, vi skal begynde at bevæge os mod venstre. Det er her nedad. Ja, det er. De er nok down. De er knippet af zonen der. Bare lad os komme afsted.
Ej, han har ikke noget liv, altså. Nej, jeg er ude i solen. Pisse. Ned til stenen. Ej, stenen er ikke ind i solen. Han er nokket. Der er en sten til. Der er en sten til længere nede. Ja, hernede. Og ham derovre ved træet, han er nokket. Der kommer en løb ind. Han ligger lige ved træet herovre. Engager. Der er intet liv. Tre kills. Hvilke tre? Hvilke koordinater? Herovre ved mig. SE. Lige bag mig. SE, okay. Jeg er nede. Lad mig ligge. Jeg bliver skudt fra syd, og jeg bliver skudt fra sydvest. Jeg healer lige, Gags. Jeg healer lige. Ej, Lok, du døde helt. Der er kun én tilbage. Der er kun én tilbage, gutter. Ja. Okay, lige mod én. Hvor er han er syd for mig, eller... Prøv lige to sekunder. Jeg skal lige spekse dig, Gags. Han er til højre for mig. Et eller andet sted derovre af. Der er jeg der. Så længere til højre. Til højre. Langt mere nu. Altså vi er lige ved den næste. Nej, prøv lige, det kan være, det er ham. Der. I hørte ham. Ja, jeg hørte ham. Han er mod syd, 155, der omkring. Og I er næsten inden for zonen. Ja, jeg kan ikke se noget. Gæk. Han er der, jeg kan se ham. Han er straight deeper. Hvor fuck er det? Han er anerkendt. Der er han. Jeg har set ham. Løb ind i zonen, mens der er sådan, at... Ja, sådan der. Hvor er han? Zonen gæk. Hvad er træet? 155? Ja, løb til venstre. Ned til stenen dernede. Er den inde? Nej. Han skal engage jer. Ja. Jeg ramte ham godt i hovedet, der. Lad os bare tage det chill. Ja. Gex, han dækker højre side, du dækker venstre. Ja. Han pikker venstre. Skyd! Ej, fuck, skal lade! Har du ham, Sipper? Du er ekspert, det er pis. Ja! Ja! Asian Mamba! Fuck, man! Asian Mamba blev bare one man! Hvor mange kills havde jeg? Jeg havde 3. Jeg har 4. Jeg har 3. Så det er ikke noget. Sådan, man! 10 kills! Sådan skal det gøres. Easy. Easy! Ham der, han må have flikket 3, ham der. Mig og så de to andre, som jeg engagede. Han var en vild spørger, men han fik os ikke. Vel til, han fik os ikke! Og Blokke, vi klarer dem! Det der gule tøj der, men man kunne bare se ham tydeligt. Ja, det var så dumt, det der. Hvorfor har han gule tøj? Han har slet ikke forstået Black Mamba-teknikken, det har han. Nej. Han har været Asian. Han har været Asian. De går helt op i det der farvepis der. Vældig varvet. Shit, man. Tak til jer, at I kiggede med.